Tror jeg, han laver også en nummer to i Superligaen godt med, Hasser, lidt efter FCK, men bider dem stadigvæk lidt bagi. Og så i Champions League. Hvordan har du kunne mærke den her interesse for jeres mange gode spillere fra transfermarkedet? Jamen, det har været en lang proces, kan man sige, og så er der mange, der skulle kigge i år, om vi kunne fortsætte, og når vi kom i Champions League, hvad betød det? Vil man så falde i ligaen? Men det har vi slet ikke gjort. Vi har holdt momentum, og jeg tror faktisk, vi har flere point end sidste år, så der er stor respekt omkring det. Vi kan mærke, at der er mange spændende klubber på lægterne, ikke kun til Champions League, men også til vores ligakampe, så det bliver spændende januar måned, vi går i møde. En spiller som Jaurès Okorah, ung spiller, 20 år, har løftet sit spil helt fantastisk, både i Champions League-kampen, men også i Superligaen. Hvad er status på ham? Fordi det er en spiller, som jeg må gå ud fra, der er en masse klubber, der kigger efter. Hvad forventer du i transfervinduet i januar omkring Jaurès? Jeg forventer, at der kommer nogle konkrete henvendelser. Der er rigtig mange, der følger ham, men han har lavet noget specielt stof, og det er ikke mere end halvanden år siden, han rendte rundt på vores fantastiske U19-hold og spillede med der. Og lige pludselig render han rundt i fredags med anførbindet på de danske mestres bedste hold. Og han er en af dem, der har holdt højt niveau i Champions League, så det vil jo være idioti at tro, at der ikke kommer noget på ham. Men om det skal ske til januar, eller det skal være på et senere tidspunkt, må vi se. Der er mange ting, der kan spille ind der. Men han er en, der spiller med stor stolthed og har FCN blod i årene, så vi tager det stille og roligt sammen. Men er det en spiller, som der allerede har været bud på i den her periode? Ikke her nu, men der er mange opringninger, og der er mange, der beder om billetter, så det vil der helt sikkert komme. Og der har været tidligere også, men Jaurès er ikke en, der bare lige løber ud af døren ved første opkald. Han har store ambitioner, ligesom klubben har, holdet har, og derfor har han også vil spille de her Champions League-kampe, og jeg tror gerne, han vil prøve at forfølge et dansk mesterskab til, så, ja, og så mere travlt har han heller ikke. Nej, men han har selv sagt, at han drømmer om det her udland. Hvad er det for nogle lande, som holder øje med Jaurès? Altså er det et specielt land, som kigger efter ham? Jeg tror, det er nemmere at nævne de lande, der ikke kigger efter ham, men han er en af dem, der har noget fysik, som kan gøre en forskel, og derfor er han måske en af de få danske spillere, der vil kunne gå igennem til Premier League. Men om det bliver det ene eller andet sted, det må tiden vise, og som sagt, så kan man ikke. Jeg kan heller ikke tale mig til et salg her. Det skal gøres på banen, og der er en godt på vej. Og du, klubben, er jo en rigtig god position, fordi I har fået en masse millioner fra det her Champions League, og egentlig ikke presset til at skulle sælge. Omvendt så har I også jeres DNA, en filosofi, der hedder, vi henter unge spillere, og vi sælger dem gerne videre. Hvor meget bliver der ændret på nu her? Fordi I er jo stadigvæk meget, meget tæt på FC København, og der virker altså dansk mesterskab og lurer endnu en gang, der skal forsvares til sommer. Hvad er det for nogle tanker, du gør der? Jamen, jeg tror, vi sidder ligesom sidste år, hvor jeg også, vi sad sammen og kiggede på tingene, både Kasper Hjulmand og formanden Allan K. Petersen, og så kiggede på, hvordan vi kunne komme bedst igennem det næste transfervindue, og det var egentlig ved at sælge en profil, men holde Bjelland til sommer, og det skete der, det kunne godt være det samme scenarie. Så det vil vi kigge på med meget ambitiøs øjne, hvad der kan lade sig gøre. Og så er vi også ude efter nogle nye spændende unge spillere, som stiller store krav til sig selv og de steder, de kommer. Så vi håber også at kunne få nogen ind til vinter. Vi får se, hvem der kommer ind og ud i hvert fald af transfervinduet. Jan Laursen, tak fordi du kom her. Held og lykke med kampen på tirsdag mod Shakhtar Donetsk i Champions League. Tak skal du have.